Junge. Hej, hej, og med de ord, velkommen til Gravet Hul. Og velkommen til endnu et herligt afsnit herinde på serveren her, hvor vi bare skal hygge og lave alt muligt spadskakløjen. Åh, oh, for helvede, Brian. Det vi skal. Okay, Molle, hvad laver du? Hvad fanden skal jeg i, Molle? Jeg høster. Okay. Ja, okay. Molle har gået i narkomode. Det tror jeg. Men, jeg skal lige hente nogle ting, fordi vi skal faktisk tage ud til... vores, hvad skal du lave, Dennis Gamer? Gå nu væk fra helvede. Jeg skal lige finde nogle ting her, fordi jeg har jo lavet i sidste afsnit, der lavede vi... Gå nu væk fra helvede, Brian. Hvad skal du lave? Jeg savner dig. Jamen, det ved jeg godt. Jeg har også savnet dig. Jeg er stadigvæk, faktisk. Hvad skal du lave? Ja, det er fordi, i sidste afsnit, der lavede jeg også en lille togstation ude ved hullet derude. Jeg skal lige se, fordi der er kommet rigtig mange gode forslag på, hvordan og hvorledes og hvad navnet skal være til den her togstation. Så det skal vi lige have lavet en lille skridt. Du skal jo snit. Ben, kom ikke fra den dør. Lad nu pære. Det er sker, man kan ikke lide, når vi svinger på hans dør. Sig mig, er du lidt piggy i dag, Brian? Eller? Nej, stop nu af. Kom, skal vi afsted, den skæmmer? Du er sådan rimelig, yes, okay. Skal vi se? Lad være med at gå ind foran mig, du er mega fanboy, mand. Hvad fanden skal jeg der? Hvad var det, du skulle, Dennis, var? Hvad var det, du skulle helt ud? Han blev ved med at gå ind foran. Gå nu væk for helvede, gå nu væk. Gå nu væk. Er det hullet, vi skal ind til? Du kan flyve ud til hullet. Hvad? Du har ikke dine vinger på. Hvordan vil du komme ud til hullet? Åh, jeg for helvede. Åh, vil I gerne have vinger, så tage noget af det her. Det er skide godt. Der er Red Bull i pulver for. Det er skidt. Ja. Sæt mig godt. Det er faktisk blevet rimelig... Er du færdig med hullet, egentlig? Ja, ja. Næsten. Sagde hun også. Så er du ikke færdig, jo. Jamen, jeg mangler lige... Man skal bare lige have lavet noget farm i alt det der pisse, ikke? Så er det bare på plads der. Vi skal ud nu, eller hvad? Hvorfor er du så fanboy-agtig? Men hallo, prøv at høre. Jeg har været syg. Okay, sorry. Jeg er stadigvæk syg og sådan noget, og jeg har virkelig bare savnet op til GIH. Ja, det kan godt være, men hvorfor skal du være så fanboy og bare stå helt op i fjeset på en? Det er bare fordi, jeg gerne vil spørge om noget. Det du bare gerne høre om... Hvad er det til altså? Hvad er det, du spørger? Spil, kom, vi skal for helvede slå? Kom nu! Du skal ikke slå mig for helvede. Wow. Stop af med det der. Du skal ikke slå mig. Du kan da sige, jeg står op til alt muligt. Kom nu! Prøv at høre, okay, Benny vinder faktisk. Hvis det med den der på Danish Gamer, så kan du fuck af min terrasse. Og det ligner. Hold dog op, mand. Så er der lige sand i fissen der, eller hvad siger jeg? Holy shit, der vælter sand ud. Jeg kan se noget sand. Hold op, mand. Du skal opføre dig ordentligt, så. Jeg har været mere glad for os. Jeg har savnet dig, og så begynder på det her pis. Jeg har da også savnet dig, men du har været syg 2 dage. Slap af, mand. Jeg kan da godt høre, at der er godt gang i saltminerne stadig. Ja. Der bliver gravet godt i salminerne stadig. Det kan da godt fornemme på det hele. Det kan da godt... skal da godt nemme noget, skal det ikke? Ej, du er også... Ej, jeg siger ikke noget. Ej, fuck, mand. Åh, jeg skal have flere raketter, mand. Holy shit. Hvad er det, jeg var? Jeg havde én raket. Du skal stoppe, Brian. Dennis, du har ikke nogen dyr på din, i dit hul der, har du det? Nej, ikke nu. Ikke nu. Jeg skal have lavet noget farm derude. Men det har jeg, Benny. Det er da godt, du siger det, far, så nu må jeg lige komme ind og kigge på det her om lidt. Ja! Ja! Fordi jeg har fortjent det her, det er jo den her flotte station, vi fik lavet sidste gang, mig og Molle. Og Molle, han var faktisk rimelig overraskende god til at bygge. Han kom med gode forslag. Ja, det gjorde jeg faktisk. Meget bedre. Hvad? Hvad sagde du? Jeg sagde, at det måske kom lidt bag på mig. Hvorfor det? Hvorfor skal det være ligesom vores borgmester også kommer bag på dig hele tiden, eller du, kan vi ikke lade være med at snakke om Giggs? Hvorfor? Jeg tror, det er fordi Brian savner ham. Hvornår kommer I altså? Vi er for helvede! Jeg er ude for helvede! Åh, nu går begyndt min høfeber. Det er bare Brian, der... Hvad fanden? Jeg kan ikke se jer, mand. Vi står på stationen, mand. Vi skulle da stå ned i hullet, mand! Nej, jeg sagde sgu stationen. I hullet. Når der er lavet station. Ja, sammen med Molle. Brian sammen i fissen og alt muligt pis. Nej, jeg har det fint. Det lyder da ikke sådan. Hvorfor skal du slå Benny? Jeg skal være med det der. Tut, der kommer tog. Der er ikke noget brød fra, da vi var hen i, hva'? Nej. Hvad lavede du? Jeg har fuldstændig mistet orienteringen her. Hvad skal du have lavet? Jeg skal have sagt et fucking skilt. Jamen, har du fået et godt navn? Det kan jeg gøre for dig, Dennis. Ja, der var nogen, der foreslog hestehullet. Hestehullet? Ja. Hvad? Ria, lad nu være om det der. Du skal ikke fjerne det skilt, jeg lige har sat, mand. Sådan er det, Benny! Hvorfor skal du være sådan, Ria?
Prøv at høre, når borgmesteren ikke er her, så er jeg nødt til at agere borgmester. Og sådan her ville borgmesteren have gjort i den her pågældende situation. Kan du fatte det, Benny? Er det fordi, du gerne lege gex, eller hvad? Hvad er det for noget? Jeg vil ikke lege gex, men det måske... Prøv at høre. Det er ellers god til det, da. Måske har vi brug for gex. Måske mangler vi gex. Måske er gex fuldstændig uundværlig. Okay. Gex, mand. Det skulle sgu lige meget, altså... Hvad fuck snakker du om? Det er ret og stille, mand. Hvad med Maja, mand? Det er også lige meget med hende, eller hvad? Brian, du er med det der. Holy shit, mand. Ja, Brian, hvis du slår en gang til, så gider jeg ikke, så går jeg. Jeg gider ikke, Brian. Skal jeg bære nu? Ej, det var ikke pænt gjort, det der, Brian. Ej, det synes jeg altså heller ikke. Det... Hold da op. Det må du. Ja, hen i mit hul. Giv mig dybt derinde. Giv mig dybt derinde. Nej. Kig mig dybt derinde, Molle. Nej. Molle, kig mig dybt derinde. Nej. Au! Au! Synes du, Lad være, lad være, hvorfor skal du slå ham? Jeg er sød. Hvorfor skal du ikke slå ham? Slap dig af, mand. Holy shit, mand. Jeg har faktisk lige sat den der på der nu. Det kan jeg da godt se. Holy shit. Brian, han er fuldstændig sandt. Jeg tror også bare, jeg går ned og miner nu. Ja, ses, Benny. Jeg tror lige, jeg skal ind til mit eget hus her. Holy shit. Hvad skal du ind i dit hus, Benny? Det skal du slet ikke bekymre dig om overhovedet. Har du betalt skat i det, Dennis Gamer? Prøv, jeg betaler ikke skat, det ved du også godt. Ah, nej, du skal... Hvad laver du? En diamond hoe, en tie-hye... Du skal hoppe ud af min kiste, mand! Gider du at lade være med at stå til mig, der? Hvorfor skal du... Skatter? Hvad fanden er det for noget? Hvad fanden tror du, det er det her? Hvorfor skal du være skatter? Man kan ikke bare hente skatter, når det passer shit, dig. Er altså. Nu her igen? Hvis han ikke betaler skat, så bryder han lov. Du skal ud af mit hus! Gå ud af mit hus! Lad du være! Gå ud af mit hus, mand! Det er sindssygt! Er du da helt idiot af Mongolos Bongo? Hvad fanden? Holy shit, mand. Hvad fanden skal du... Brian, hvad er der med dig? Ej, nu skal du... Brian, du døde jo for helvede! Ej, dine vinger. Du skal ikke tage mine vinger. Det er lidt en ting. Fuck dig. Du er rimelig hurtig. Holy shit. Og sådan det. Det sagde hun også til Brian i går, mand. Aaaaaaah! Var der... hvor fanden? Var der lagt det, eller hvad sker der? Så tog du bare mine ting. Hvor fanden er du? Ej, hvad skal der ske? Du skal ikke bare tage mine ting, mand. Og hvor fanden er du henne? Ja. Sådan det. Jeg er på mit hus. Og du skal ikke komme ind i mit du hus. Skal du skal bare, gå væk fra mit du skal bare hus. Gå væk fra mit skal hus. Skal du være? Lad du være? Jeg må godt... Skal pisse af. Oh my god, jeg må godt komme op ad den trappe der for helvede. Gå op ad den trappe. Gå væk fra mit hus. Det er utroligt, at jeg er nødt til at sige det så hårdt til dig. Vi kan tage en snak om det her under ordnet forhold på et tidspunkt. Du skal bare give mig mine ting, jo. Altså, prøv nej, at høre. Bare fordi skal... Gex ikke er her, så skal du ikke lige pludselig gå nærmest i mod, mand. Lad nu være. Fanden, er det for noget? Prøv at se, hvor er min farvesing? Hvad? Men, jeg dør jo hele tiden, mand. Hvorfor må farvesing gå forbi, og jeg må ikke? Jeg må sgu da godt komme forbi her, mand. Jeg vil ikke sige det til dig flere gange, Dennis Gamer. Du tager den kig, mand. Lad nu være. Prøv at vente op og kigge. Prøv at se her. Nu forklarer jeg lige noget her. Ja, det er pæt drama, det her. Ja, vi ses, mand. Holy shit, mand. Fuck! Hvad fuck? Hvad fuck? Wow! Hvad du er for helvede? Oh my... Det er løgn. Ej, mand. Ej, hvor er det skal hot. Fucking give mig mine vinger og mine ting for helvede. Ej, mand. Hvad skal den? Ja, nu Danish får sine ting, altså. Hvad fanden skal der ske, mand? Det her, det er simpelthen for meget, det her. Det er simpelthen... Du skal ikke stå og ødelægge mit hus, mand. Hvad laver du, Brian? Du får mig til at gribe til fuldstændig vanvittige... Hvorfor fanden var jeg hernede? Du får mig til at gribe til fuldstændig vanvittige... For helvede! Ting. Jeg er jo i... For fanden! Det er jo din egen skyld! Du får mig til at gøre det! Prøv det der. Det der. Betal en skat! Det der. Som vores borgmester, han har sagt. En ting er, at du tager mine ting. En ting er, at du tager mig ting, men at du fucking ødelægger mit hus og alt muligt pis. Det ligner jo pis. Prøv at høre, ikke også? Hvordan? Prøv at høre, ikke også? Det kommer du til at fortryde, det der. Det kommer du til at fortryde, det der. Der kommer til at ske ting og sager herinde. Ja. Nu har jeg fået nok. Nu har jeg fandme fået nok af det pis her. Så skal jeg satme. Jeg skal satme vise dig, mand. Holy shit. Du fortæller din fucking skat, din skamer! Jeg kan fandme godt fortælle dig nu. Nu sker der ting og sager, og du står fucking øverst på listen. Jeg siger det bare. Og sådan er det! Hva? Shit just got real. Skal fandme finde på en god idé her. Hvad fanden gør vi, mand? Jeg skal lige sætte mig herop der, så finder vi lige på en super lækker idé. Vi skal lige have en ordentlig idé. En god idé, guys. Jeg tror, jeg har det. Fuck yeah. Jeg har det.